motorcykel. Jeg tror, vi får et problem, når vi skal kæmpe os deroppe. Ja. Gør mig. Hallo? Hvad så? Hvad skete? Jeg ved ikke, de skal jo crashe, tror jeg. Okay. Og sådan. Sådan der. Jeg ved ikke rigtig, hvad vi skal gøre. Nej, men jeg tænker bare vent. Men vi får nok et problem, når vi skal kæmpe os op, fordi der er vand der i midten. Ja. Så det vil sige, at vi skal bevæge os højre side om, men der er også nok også mange af de andre, der gør. Har du plads til nogle smokes her? Jeg har faktisk ingen gang, fuck. Og jeg har AK-skud, hvad skal jeg have Der er AK-skud? ikke engang, altså. Jeg har dem. Sådan. Fucking dårligt væk af de her 4 ekstra. Ja. Det synes noget dårligt, når vi skal kæmpe os op på bakken der. Der er ikke så meget at gøre. Jeg skal Ja, virkelig tage på dem. Jeg vil være god til at skyde. Ja, det er rigtigt. Bare snige os. Lad være med at skyde, hvis det er nødvendigt. Ja, bare spille fuld pussy. Ja, Kun 20 tilbage, hvis vi kan få 2 kills med nogle 4 ekstra. lige præcis. Så vil vi godt køre det. Så kommer ind nu i cirklen. Der kommer måske nogen tæt på os. Ja. Okay, der burde ikke være en over, vi kan snige os højere rundt om. Ja, lad os gøre det. Men, Det er en god ting. Skal vi vente lidt, eller hvad? Det er faktisk ikke. Skal vi det? Jeg er bare bange for, at der kommer nogen bag os. De der Ja. eftermøler der, ikke? Er der sagtens Men godt vi bevæger stadig? sammen med det blå. Lad os bare bevæge os op med det blå. Ja, okay. Tænker jeg, så burde der Vi vel ikke skulle komme sådan nogen. her lidt nu, det er helt vildt det her. Ja, helt vildt. Fuck der. Vi bør næsten lige poppe med, vi har så meget. Ja, det er rigtigt. Jeg popper lige her. Jeg tager lige bag træet her. Bare en pink eller en energy. Der er en lige bag os, lige bag os. Gul container. Ja. Den står lige inde i Han har containeren. set mig, tror jeg. Den anden løber lige der på marken. Kan du nakke hans ven? Nej, ikke endnu. Han har set mig. Nej, men De de står ser lige mig der, lige vi om nakker lidt, ham. tror jeg. Jeg skyder dem. Go. Knocket. Jeg løber højere om. Han kommer rundt om container. Jeg kan godt se hans ven, ja. Jeg har venstre side. Jeg løber højere om. Han kravlede rundt om. Jeg nader. Jeps. Jeg kan se ham. Han løber højere om, ja. Nej, der også. Jeg løber tættere på. Jeg ramte det ikke. Jeg løber tættere Ja, på. Hvad er der? Han burde have fået ham op nu, pas på. Ja, han er død. Begge to? Insta, ja. Nice, good job. 4 gange 4x, scope her. 4x. Ja. Der blev skudt, der blev skudt. Pas på, den her ved det gule. Jeg nåede ikke at få det der 4x, mand. Fuck, jeg tog et. Prøv at se, om jeg kan dække dig. Jeg kan ikke se nogen. De løber... Nej. Jo, de løber lige ud. Kan du få Hvor er noget? der 4x af, mand? Jeg tog et af dem. Jeg ved ikke, om der var Yes, flere. ja, der. Har du fået et? Ja. Ikke stå der og kom hen med de Vi skal gule. højere om, Victor. Eller Victor skal jeg til at sige. Michael, vi har travlt. Ja, vi skal løbe. Han løber lige derop til venstre, jeg kan se ham. Ved tårnet. Nej. Radiotårnet. Fuck mig. Vi kan næsten skyde ham. Vi kan løbe for cirklen. Den er langsom, det her. Vi har været en bark lige her, vi kan løbe op af. Han kan ikke se os. Og skyde ham, når vi ser ham lige heroppe. Op ad bakken. Ja, vent det på mig. Han så pænt alene ud, men jeg er ikke sikker. Jeg kan ikke se ham. Fuck. Den gør ondt, den her. Vi er nødt til at bevæge os. Ja. Og hold øje til venstre for os. Der løber en længere nede. Lige ved Watchtower. Kan du se ham? Ja. Der er en lige ved Watchtower. Lad os lige tjekke Vi er packaging. nødt til at bevæge os ind, ja. Vi kan ligge lige op ved bakkerne. Ja. Og kigger. Og pas på noget Jeg til tror, der venstre. kommer nogen venstre om. Jeg kan ikke se nogen.
Ikke noget inden. Tom. Bare lige her, hvis vi kan. Kun 15 tilbage. Ej, de der sniper oppe i træerne og sådan noget. Vi kan måske... Øj, han løber lige dernede. Jamen, jeg kan skyde ham. er low. Okay. Bare heroppe bag, hvis du kan. Igen, kun skyd, hvis det er nødvendigt. Vi er nødt til at bare bag her. Lige præcis her. Vi har syg dækning lige her. Ja, det er syg spot. Og han står der, han skyder efter os. Op. Nice. Jeg er bag træet. Ja, jeg ligger heroppe. Jeg løber måske højere rundt, om jeg dækker. Ja, jeg tager lige... Kan ikke se ham. Nej, jeg lægger mig nu. Kan ud ikke se ham. Vi er stadig inde her, vi er stadig inde på den næste. Ja, faktisk. Det er sygt nok. Vi skal bare holde oppe til højre. Jeg kan ikke se ham. Han er lige bag bakken, du ved her. Er han det? Ja, eller stort set, ikke? Måske lidt længere. I sikkerhed? Jeg ved ikke, hvor jeg bliver skudt fra. Kom op til mig. Jeg lå. Der er ren dækning lige her. Bare læg dig ned. Har du flere first aids? Ja. Jamen, jeg har et, men det er kun det sidste, jeg bruger nu. Bare tag begge to. Ja. Jeg har selv to. Jeg kan se en løb mod vest bag træerne. Du kan ikke se ham nu. Ja. Skal vi gå op fra til næste sten, eller hvad? Ja, op til den næste. Vi skal bare lige sikre os, der ikke er nogen op til højre for os. Det med det. Så er vi også sikre her. Her står vi. Vi skal bare lige op og kigge herop. Jamen, gør det. Jeg tjekker bare højre side. Ja. Der er ikke nogen lige foran os. Kan da ikke se nogen op. Vi skal også lige have tjekket 330, at der ikke er nogen, der sidder og sniper os. Jamen, det er det. Jeg har en bakke til dækning. Fik du 4x? Ja. Synes vi har dobbelt 4x, så. Vi kan stå lige her. Bare lad dem nakke hinanden. Der er kun 10 tilbage, mand. Ja. Der kunne godt ligge nogen lige bag os deroppe. Ja, jeg tror, det er rigtig nok. Øj, der er en, der løber. Wow. Giv mig... Ind er det ikke, jeg kan høre det. Så er stoppet. Kigger lige. Var det ikke mig? Nej, der var en. Jeg tror, de er lige nede på den anden ende af stenen hernede. Fuck det. De er stadig inde her. Den kommer ind nu. Du kan nok booste dig fuldt ud, hvis du kan. Ja. Hvis du har til det. Kun 10 tilbage. Ja. Der burde ikke være nogen op på bjerget der, for nu rykker den ind. Ja. Det vil sige, det er som burde være omkring, hvad? Nordvest, vest omkring. Ja, det er oppe af. Jeg kigger lige ned her til venstre for os. Der ikke er nogen, der løber op. Har du højre side? Ja, jeg har helt højre. Vi skal langt. Shit, det er helt den. Vi kan løbe op i bjerget hen til højre. Ja. Jeg har bare 1 minut. Jeg kunne bare godt tænke mig lige at se, om vi kan spotte nogen. Ja. Jeg er ret at vide, hvor de er henne. Der er en med en karte, ved vi i hvert fald. Ja. Jeg ved, der er nogen lige foran os, du ved sådan 100 meter foran os, hernede ved træerne. Ja. Jeg prøver lige at snake den, bare lige for at se, om vi kan se nogen. Ja. Der Det er skudt med kar meget langt op. Men altså ikke det, vi skal afsted. Jo. Lad os løbe op til højre, hvis vi kan. Ja. Kan du se bakkerne hen til højre? Ja. Helt Jeg dækker bare. jeg er løbet. Go, de skyder, så kan det er vores afsted. Ja. Snakket. Jeg tror, det går hop op af her. Ja, det går hurtigt. Jeg er klar lige her. Øj, der løber en deroppe ved stenen. Næste sten deroppe? Ret sikker, hvor jeg så, det tror jeg. Løber frem. Øj, der står inde på den anden sten, 285. Vi kan nakke ham sammen. Og bare lade ham løbe. Skal vi nakke ham? Jeg kan ikke se ham. 285. Ja. Han står stille nu. Ja, vi bliver nødt til at løbe fremad. 285. Den med Stenen stenen. eller hvad? Med bakken. En lille bakke. Lige herinde, du ved, hvor man kan kigge ned på de der sten der. Ja. Han er løbet ned på dem. Hvad gør vi? Vi skal fremad. Vi bliver nødt til at rykke frem til ham. Ja, jeg popper lige en NG. Ja, med dig. Han er lige heroppe til højre. Er det close? På højre side af dem, ja. Lige heroppe. Han stod lige her ved stenene. Så bare snit. Højre side. Bare lige her. Så rykker. Hopper han ned? Vi kan ligge lige her, Thomas. Ligge lige her. Ja. Bare pas på, at han ikke ligger her på højre side. Jeg tror ikke lige præcis ikke, vi kan være. Vi kan være lige her på stenen, hvor jeg er. Ja, det er rigtigt.
Okay, det Er der nogen på venstre side? Er der nogen på venstre side? Jeg kan ikke du se se nogen. Nej. Ja. Jeg kan ikke se nogen. Bare lad dem nakke hinanden indtil videre. Ja, ja. Han er lige hernede ved træet. Lige ved vesttræet, det første træ. Han lige løber forbi træet. Okay. Han løber der, kan Ja, jeg jeg kan godt se ham. Lad være. Skyde ham, skal vi skyde ham? Nej, lad være. Han bliver skudt nu. Han bliver skudt nu. Okay. Han tog med eller noget. Lad dem lange hinanden. Vi skal frem til Vi den. kan rykke frem til den næste sten dernede. Kan du se dem? Ja, Mod ja. sydvest. Men de står hen til højre for den, skal du tænke på. Ja, men de skal rykke sådan, når det blå kommer. Ja, rigtigt. 8 tilbage, der er også, og så 6 andre hold, der er mange alligevel. Hvordan kan vi ikke se dem? Booster igen. Ikke nogen til højre for os. Boost igen. Ja, Der er slet ikke nogen til venstre for os. det er det mærkeligt. De er meget som ligger på højre side, så, men Ja, det kan de da ikke rigtigt. Ja, det ved jeg ikke. Der, nu bliver jeg skudt dernede. Hvad fuck var det der? Ui, venstre side. Lige på stenene, hvor vi skal hen. Han står lige der, kan jeg se. Ja, jeg kan også godt se ham. Skal vi nakke ham? Ja, lad os gøre det. Deroppe. Nokket. Knockeren, ja. Ikke noget. Han skød på nogen på venstre side, hvor vi skal hen. Ja, højre side igen. Jeg kan se ham. Og dø Han lige. bliver skudt, han bliver skudt på venstre side på spil. Ikke noget. Lige hvor vi skal ned nu. Vi skal løbe om 13. Han bliver skudt derinde fra. Ja, ja. Vi skal ned, vi skal Lad ned. os bare bevæge os med det blå, mand. Okay, stop. Han er lige hernede, hvor vi skal hen. Ja, Vi bliver ved med at skyde her. Der er en groser lige hernede, tror jeg. Og løb hen med mig, hvis du kan. jeg kaster lige smokes foran mig. De skal alle sammen op nu, være klar. Altså, jeg er indenfor. Er du inde? Pas på med at løfte så langt derhen. Kan du komme hen mod mig? Der er dækning herhen. Ja, jeg kommer. Jeg nader ned mod dem. Pas på. Jeg nader. Vi kaster nade for Det er så. 2 mod 2. Og jeg er igen inde. Nu er jeg inde. De er lige på den anden side af stenen. Og de skal op mod os. Jeg har ikke en skid. Jeg Jeg har heller ikke noget. Men kan de komme over stenene? Tror jeg ikke. Jo. Kan det? Jeg kan i hvert fald. Jeg kan også godt. Vi kan sidde op på den. Prøv at se, om du kan spotte dem. Er de over ved de næste sten, eller hvad? Må de være. De er her Vi ikke. kan bare sidde, vi kan sidde lige her. De skal mig også. Bare blive siddende lige her. De er lige der bag træet. Ja, jeg ser dem. Og lige hvor der. Skyd ham. Fuck. Ja, de skal hen mod os, så Ja. Men vi skal også ikke rykke os. jeg så kun en. Ja, det er fint. Jeg rykker over til træet, okay? Okay. Jeg hører en løb. Bag os, Michael. Ja. Ned. Nok. Hans ven er der over træet. Hans ven kommer der. Hans ven kommer der. Skyd ham. Nej. Har du ham? Nej, jeg er nede. Red mig. Hurtigt. Han har AVM. Skynd. Den gik væk. Den gik Altså, væk. skyder. Fuck. Nak ham. Han har AVM, pas på. Ned igen. Ja, fuck ja, mand. mand. Ja. Sådan, mand. Good job. Sindssygt. Den der AVM, Shit, den er jeg potatede lige det sidste skud. Ja, det er også fordi du lå ind for mig, da jeg skød, så jeg ramte dig en gang. Shit. Sindssygt game. Ej, nice, good job, man. Vi slagtede dem. Fuldstændig. Endelig vinder vi. Kan du se, når vi spiller alene, ikke? Så vinder Ja, vi. jamen, det er det, fordi så kan man høre noget. Altså, Ja, det er det. jeg kunne høre ham der kom bagfra, så han var klar til at slagte os begge to. Man. Jeg har hørt ham slet ikke, man. Hvorfor løb han bag et træde? Hvorfor skød han os ikke? Ja, det ved jeg heller ikke. Han skulle bare storme os. Shit, man. Nice game. Ja. Vi lavede push mod dem, men vi slagtede dem alligevel. Jamen, det er også det, man skal gøre. Ja, det er det. Det er sådan, man lå længst i hvert fald. Igen, hvis vi havde skudt med det samme, så havde alle set, hvor vi var henne. Ja, det er det. Altså, hvis det var rigtig skudt, en gang skudt der, hvor vi gjorde det. Altså, hvor vi lå op på klippen. Ja.